Så skal vi prøve lige at lægge nogle billeder ind over vores kort her, så vi kan se, hvordan var det egentlig markedsudviklingen, hvis nu vi går tilbage efterfølgende og ser senere hen. Så vi tager ind på individ her, og så går vi herovre i annotations, og trykker på den, og så har vi sådan her import, og trykker på den, og import geotag images. Og det er jo det, at hver billede, de har jo et GPX-koordinat, og inde under Teams, der har jeg lagt nogle billeder ind, og dem kopierer jeg bare. Ikke bare, han kopierer alle sammen, og så lægger jeg dem på en gang her. Og det vi så vi kan se der, hvis nu vi dobbeltklikker på den her, så kan vi egentlig se, hvordan var det en korn, det så ud. Og det har jeg jo taget bare i halvmæs højde det her, så har vi lige på sådan en korbygning, vi kan se fuldstændig ned på kornen, hvordan var det egentlig var. Eller vi kan se over det andet stribebygning her, at det var sådan her, det så ud. Og det var så mange, der var blandet frem. Og det kan vi så bruge til lige at have styr på vores historik, så vi ikke er noget, der bliver glemt eller noget. Og det var bare det, I skulle nu. Så ses vi senere til næste video.